Maria Løgaard, jeg er stregspiller. Jeg hedder Thea Mørk, jeg spiller venstre kant. Anne Cecilie Lacour, højre bak. Der er jo meget at leve op til fra sidste sæson. Det bliver spændende den her sæson at se, hvordan vi lever op til at være dem, som ligesom har været i den finale i 2 år og vundet den sidste år. Og, altså, vi skal deroppe og ligge og være blandt de bedste. Det er jo et pres. Folk er flyttet, og det er helt nye hold. Så nu starter man fra ny igen, så må man jo bevise, hvad hvert hold dur til. Det glæder mig til. Jeg tror, det bliver mega sjovt, og jeg tror, vi er nogle vanvittigt dygtige håndboldspillere, det ved jeg. Han er et rigtig sådan håndboldmenneske. Han har virkelig et håndboldhoved. Altså, han tænker bare håndbold hele tiden og går i sådan sin egen lille håndboldboble nogle gange. Vi er også piger, så der foregår også andre ting inde i vores hoveder end håndbold. Så nogle gange så er han lidt uforstået. Ja, det kan man så godt gøre det. Nogle gange skal man lige sådan, huske ham på, at man jo også har nogle andre forpligtelser. Vi var underdog sidste år, det jeg ved ikke. Ja. Hvad folks forventninger er til os som hold i år, men vi forventer da selv, at vi i hvert fald skal være med. Ja, det er at vinde. Vi skal bare vinde.